Ja, han er sådan rimelig lækker. Jeg har sårrens serviet og plaster og sikkerhedsnål og tændstik. Det bliver sjovt. Hvis nu hjulet kørte den anden vej, så havde det været fedt nok. Ja. Højere. Hurtigere. Længere. Du, jeg tror ikke, du kommer til at flyve. Der er noget her, der er noget her. Se nu her. Sådan. Spring. Nej, du skal sætte ringe. Nej. Hej. Okay, er du der? Ja, vi bliver her lidt. Så det er hjemstedet. Kan vi lige afspørge området her? Ja. Der er ingen til skadekommende. Er alle okay? Ja. Godt. Ja. Ja, det gør vi. 55. Cool. Ses. Vi skal ned til den ring. 55. Så omringe den. Furry boy, du tager forsiden. Stop straks! Stop straks uden jordiske skabning! Her skal intet passere! Furry boy, hvor er du? Furry boy! Tryl den væk! Tryl! Tryl! Gå væk! Gå væk! Onde væsen! Forsvind! Jeg tror, vi klarer den i denne omgang. Det var så lidt. Og i anden gang, så er navnet Cyklo. Cyklo! Cyklo!